Ja. Der er stadigvæk noget betændelse og små blødninger, kan jeg se. Det ligner nethændeløsning. Så jeg har en tid, hvor jeg kan operere dig på torsdag kl. 11. Hvad siger du til det? Jo, det kan jeg godt. Det bliver skønt at kunne se igen. Ja, det kommer du til i hvert fald. Ja, jamen, jeg er også vildt nervøs, men de siger jo, at succesraten er ret høj, så ja, altså, jeg må jo bare være optimistisk. Jamen, det kan godt være. Hov, jeg bliver faktisk nødt til at gå nu. Ja, men du kommer og hjælper mig, ikke også? Yes. Altså, operationen det er kl. 11, og lægerne har sagt til mig, at det tager omkring en time til 1,5 eller sådan noget. Ja. Jamen, det gør vi. Yes. Hej. Bare til hospitalet, tak. Nå. Hvad fejler du der, skat? Det kommer vist ikke rigtig dig ved. Gør det det? Prøv bare at være lidt venlig, ikke? Jeg kan godt lide at tale med folk. Det er ligesom en af fordelene ved jobbet. Ellers så bliver det altså lidt ensom eksistens, ikke? Man kan selvfølgelig ikke lære folk at kende særlig meget på sådan nogle få kilometer, men man kan da prøve. Jeg kan godt lide mennesker, og nogle gange så får man nogle interessante ting at vide. Sådan, ikke? Er du sød og rækker mig masken? Tak. Så, Emma. Så tæller du langsomt ned fra 20. Og lad os så se på de øjne. 20, 19, 18, 17, 16. Emma! Emma! Ja? Operationen var en succes. Men du skal beholde forbindingen på i 24 timer for at skåne dine øjne mest muligt. De vil være meget følsomme over for lys i starten. Ved du egentlig, om der er nogen, der venter på mig? Altså, min veninde, hun burde være her. Jeg tror desværre ikke, der er kommet nogen. Ej, for helvede, altså... Jamen, altså, jeg kan godt ringe til hende for dig, hvis du gerne vil have det. Nej, jeg skal bare hjem. Vil du måske finde taxa til mig, og så finder jeg selv hjem? Ja, selvfølgelig. Kom. Tak. Hallo?
Det må du undskylde. Er du okay? Jeg vil bare hjælpe dig. Jeg fik dig selv et chok. Hvad er der sket? Jeg har skåret mig i foden. Og der var nogle i min lejlighed. For kvasen, men... Jeg kan godt se, at du bløder mig. Skal jeg ikke køre dig på skadestuen? Nej, lige meget. Så min samvittighed, den forbyder mig at lade en ung blind pige stå her for bløde. Kom nu her. Sådan der. Om en uges tid, så skal stingene ud. I mellemtiden skal du bare holde foden helt i ro. Jeg bliver lige nødt til at gå ud. Jeg er tilbage med et øjeblik. Hej, det er Emma. Hvor fanden er du? Hvor har du været henne? Jeg bliver nødt til at finde hjem selv. Altså, jeg kunne måske godt have brugt bare en lille smule af din hjælp. Jeg tror, der var nogen i min lejlighed, og ved du hvad? Og lige nu, der står jeg faktisk på skadestuen. Så det er jo bare super fedt. Nej, det gør jeg ikke noget. Kan du ikke bare finde hjem til mig nu, og så finder jeg selv hjem, eller et eller andet? Det... Hej. Undskyld, det er ikke for at snabe, men jeg kunne ikke undgå at overhøre din samtale. Har du brug for hjælp til at komme hjem? Ja, altså det er bare min åndssvage veninde, hun... Altså, jeg har lige overstået min vagt, så jeg kan godt køre dig hjem, hvis du vil. Tak. Altså, hun er seriøst slet ikke til at regne med, altså. Min veninde, jeg havde aftalt med hende, at hun skulle være her nu, faktisk uden for huset. Og det var vildt irriterende, fordi det er anden gang i dag, hun har brændt mig af. Så... Men tak, fordi du vil kigge efter i min lejlighed. Det var da så let. Du kan bare sætte dig her, så tjekker jeg, om der er nogen. Tak. Det ser fint ud, men man kan jo aldrig være for forsigtig. Det må du undskylde. Jeg kan godt lide at tale med folk.